Vi køber stort ind på nettet, og det er især kvinderne, der er ihærdige ved tasterne. Hvorfor stå i kø i butikkerne, når man kan købe det hele på nettet? Sådan er der åbenbart rigtig mange danskere, der tænker. I de to første kvartaler i år blev der ifølge PBS foretaget 19.272.083 dankort- og kreditkortkøb over nettet. Det er en stigning på 23% i forhold til samme periode sidste år. Før var det primært mænd, der var flittigst til at nethandle, men sådan er det ikke længere. Helt nye tal viser, at hele 57% af de handlende nu er kvinder. Og hvad er det så, de køber? Godt gættet. Det er tøj, tøj og så også lidt tøj. Den her strikkjole. Dem her nederdele. Et dankort, et par IT-kyndige hænder og en god portion barsel har gjort Bettina Fien til en særdeles aktiv bruger af nethandel. Det er tøj til mig selv, tøj til børnene og sko til mig selv. Og det er ikke små indkøb, der er tale om. 5-6 timer om dagen, tror jeg. Og penge, jamen, det er et par tusind om måneden. Og nej, Bettina Fien er langt fra alene. E-handelsfonden. Det er Lars. Det er dem, der følger vores købsvaner på internettet, ser en klar tendens. Kvinderne er oftest ude at handle på nettet, og det har vi ikke set før. Tidligere var det især elektronik, der blev handlet, men med kvindernes fremmarsch er det nu, måske ikke overraskende, tøj, der med 21% af alle handler, ligger nummer et over fysiske produkter, solgt over nettet. Og det virker som om, at de naturlige indkøbsmønstre, man har i den almindelige verden, faktisk også begynder at køre over på nettet nu. Og der må jeg jo bare erkende, at der er det typisk kvinderne, der har takstokken derhjemme. Endnu et klik på en fiktiv indkøbsvogn. Dagens indkøb er gjort, og det er faktisk helt i orden med ægtefællen. Altså det eneste, han siger, det er, nu synes han i hvert fald, at jeg skal have solgt ud af noget af det, før jeg køber noget nyt. Det er det eneste, han siger. Undersøgelsen viser også, at vi i høj grad foretrækker at købe dansk. 74% af vores internetkøb foregår nemlig i danske netbutikker.